næsten synkront. Vi er vel det tætteste, vi kommer på en trekant på grund af konkurrencen. Og hold nu helt kæft. Rød er kærlighedens farve, og her fik vi kærligheden og følge. Hold nu kæft, en mand. Ja, men du godeste. Jeg vil gerne lige vide. Har han bestået køreprøven? Den er simpelthen i hus. Han får lov til at beholde kørekortet et år mere. Men det er godt lov.